Hey. Jeg har lige siddet og snakket nogle timer med en rigtig kvik mand, og vi snakkede lidt om, vi kommer over lidt personlig branding eller forskellige. Bare en interessant snak om løst og fast. Og det, der egentlig slår mig, det var, selvom den her mand er fantastisk dygtig, så havde han en idé om, at han egentlig besad en smal målgruppe. Det vil sige, de mennesker, han henvendte sig til, det var ikke særlig smal. Eller det var ikke særlig mange. Hvad er der sådan set? Ikke det, han sagde, men det lå lidt mellem linjerne, der gjorde, at det, han lavede, meget var hobbybaseret og nok ikke kunne monetizes på nogen fornuftig måde. Og det slår mig egentlig gang på gang, at jeg snakker med folk, som kan nogle ting, som er dygtige, men som ikke rigtig får brugt deres talenter. Og altså, en af spørgsmålene var blandt andet også, eller en af de ting, vi snakkede om, det var, om alle kunne blive personlig brand. Det ved ikke, om alle kan som sådan, men det handler jo i bund og grund. Handler jo bund og grund om at kigge ind i sig selv og se, hvad er det egentlig, jeg er god til? Hvad er det, jeg kan finde ud af at lave? Hvad er det, der adskiller mig fra alle mulige andre mennesker? Og det går, at du sidder og siger, jamen jeg sidder på kontor, og du ved, jeg sidder og laver regnskab, og jeg synes, der selv er lidt sprudlende menneske indeni, men jeg er måske ikke så god til at udtrykke det, og der er egentlig ikke noget, jeg er rigtig god til. Jo, jeg er god til debit og kredit, men hvordan kan jeg blive personlig brand? Kan jeg det overhovedet? Og så videre. Og man skal huske på, at personlig brand er jo... Det er jo et spørgsmål. For at være et personligt brand, det er jo et spørgsmål, hvor er i overensstemmelse med sig selv. Det er jo ikke et spørgsmål at lave sig selv om. Det er et spørgsmål om at finde tilbage til sig selv. Finde ud af, hvem var jeg dengang, da jeg var en interessant person, og ikke bare sad på et kontor og lagde debit og kredit sammen og gangede med aktiverne. Du skal tænke tilbage, før at du blev drillet for dit talent i skolen. Der var et tidspunkt, hvor du var skidegod til at tegne. Der var et godt tidspunkt, hvor du var god til at danse, synge, svømme, et eller andet. Og på et eller andet tidspunkt, så blev det pillet ud af dig. Det blev pillet ud af dig, fordi at de andre børn sagde, du danser af helvede til, fordi de selv var misundelige måske over, at du dansede bedre end dem. Eller du var mere fri, du slappede mere af, du var ikke klar over, at man kunne blive til grin. Men det kunne du, og så brændte du dig, det gjorde nas. Det er det, vi skal finde tilbage og sige, hvad var det egentlig, vi var gode til som børn? Hvad var det, vi var glade for? Er det noget, vi kan finde tilbage i til os selv? Noget ægte, noget ærligt, noget, som vi virkelig altid har været glade for? For mit eget vedkommende, så blev det at snakke meget og snakke højt, som jeg egentlig prøvede at frelægge mig i flere år, fordi jeg blev drillet og mobbet med det. Og det var først, da jeg ligesom accepterede, at jeg var, som jeg var, at jeg blev mere lykkelig og fik mere succes i mit liv. Så er der ikke en eller anden ting, du kan sætte dig ned og sige, det var jeg jo egentlig god til engang. Det er noget, der gør mig glad. Prøv at spørge dine venner, hvad de synes, at du, hvad er det for en værdi, du har. Prøv at spørge din familie. Prøv at se på, hvad forskellen på en god og dårlig dag er. Prøv at få det helt ind i dig selv og finde ud af, hvad var det, jeg gerne ville være, før jeg blev stor og kedelig. Og prøv at se, om du ikke kan finde tilbage til det. Om det er dansen, eller om det er lystfiskeriet, eller om hvad det er. Prøv at finde tilbage i det og finde en skønhed i det. Og byg dit brand derudfra. Med de værdier, du besad dengang, prøv at se, om du kan få de værdier igen. For de ægte værdier, uanset hvad det er for nogle værdier, mere eller mindre, kan næsten altid gøres om til stærke personlige brands. Så hvis du kommer i tanke og siger, jeg var jo glad for at fiske dengang, så begynd dig at fiske igen. Få den passion tilbage i dit liv. Bliv lige så god, som du var dengang, og endnu bedre. Begynd at arbejde med den passion, du havde, hvis du stadig synes, den er sjov selvfølgelig. Eller find en anden. Og så gør det til din levevej, stille og roligt. Det kan være et hobbyprojekt om aftenen med at lave en lystfiskerblog. Det kan være, at du kan teste wobbler af i en sø, for eksempel, og se, hvor der fanger flest gæder. Det kan være, at du kan teste nogle bådmotorer af. Det kan være, at der er alle mulige forskellige ting og sager, der skaber dig et navn i forhold til den målgruppe, du gerne vil have, af for eksempel lystfiskere, eller folk, der er glade for at danse, eller hvad fanden det må være. Når du finder ind til den kerne, hvor du opdager, at du bliver bedre til den gennemsnittet. Og det kan godt være, at selvom du er skide glad for at spille tennis, og du er talent som ung, at du nok aldrig bliver ny vores niakke, men du kan blive bedre end 99% andre folk i den her verden til at spille tennis. Så må ikke du kan blive tennisinstruktør for unge måske, selvom du ikke er verdens bedste. Eller du kan sælge sponsorater til tennisspillere for eksempel. Eller hvad fanden ved jeg.
prøv at arbejde omkring dine passioner. Hvis du har glemt dine passioner, så find tilbage til dem og find skønheden i dem. Fordi det er der, du finder dine styrker, dine talenter. Det er ikke alt det, folk har sagt, at du skal være som forældre og venner og sagt, ja, men der er penge i at blive det, og du skal også tage den uddannelse, så har du noget at falde tilbage på, osv. Det er ikke der, du finder succesen i dit liv. Det er ikke der, du finder glæden og passionen. Du finder glæden og passionen inde i dig selv. Måske nogle ting, du har glemt. Og som en af mine yndlingshistorier var, at der var på et tidspunkt en fyr, der spurgte mig, der ville snakke med, at der godt kunne lide at dykke, og han blev ved med at snakke om dykning. Og han tog på dykkerferie 2 gange om året, og sagde, at han var simpelthen så heldig, at han havde et job, der var fleksibel, så han kunne have taget afsted 2 gange om året, og det var så dejligt, at han kunne dykke. Så siger, er du glad for dit job? Nej, det er jo fedt, fordi det er fleksibelt, altså det keder mig lidt, men jeg kan jo tage afsted 2 gange om året til Thailand og dykke. Hvor jeg så siger, hvorfor bliver du ikke dykkerinstruktør i Thailand? Og så bliver der meget stille. Og så begynder undskyldningen at komme, ja, men mine venner og min familie, og der er det ene og det andet. Så ja, det er da let nok at finde årsager til, at man skal lade være. Men hvis det nu er det, din drøm, hvis det nu er det, der er din passion, kunne du så ikke holde kontakt med lige med dine forældre og venner via Skype? Invitere dem ned i din hytte og bo. Der er sikkert mange, der gerne vil tage til Thailand. Eller du kan komme til Danmark en gang imellem. Tror du ikke også, du kan få nye venner det nye sted osv.? Det handler sgu om at udleve sine drømme. Og det er kun om at udleve sine drømme og tro over for sig selv, at man kan gå ind og arbejde med at gøre sig selv til et stærkere personligt brand. Fordi personlige stærke brands, uanset om det er personer eller det er virksomheder, skal udspringe af de ægte værdier. Ellers så bliver det svage brands. Og svage brands, der er så mange i hele verden. Så et svagt brand er irrelevant. Det var egentlig bare det. Ha' det godt. Hej.